Jeg har fået til opgave at skulle fortælle lidt om kulstofskredsløb. Først vil jeg lige starte med at fortælle om kulstof sådan rent basalt. I det periodiske system betegner vi kulstof med et C. Kulstof indgår i alle organiske forbindelser og er en forudsætning for liv. I naturen findes der ca. 40.000 millioner organiske forbindelser og ca. 10.000 millioner uorganiske forbindelser. Kulstof indgår i et kompliceret kredsløb mellem atmosfæren, oceanerne, biosfæren og jordens indre. Det er det kredsløb, som jeg vil fortælle lidt om lidt. Kulstof kender vi også i form af CO2, som er en drivhusgas. CO2 dannes i atmosfæren af kulstof og oxygen. Jeg vil også komme til at snakke en lille smule om drivhusgasser til sidst. Så når vi til det, som jeg rent faktisk skal fortælle om. Kulstofskredsløb, hvad er det? Jo, kulstofskredsløb er et globalt kredsløb, som beskriver cirkulationen af kulstof. Kulstofskredsløb er et meget vigtigt kredsløb, fordi det hænger sammen med fotosyntesen og respirationen. Og på grund af, at jorden er et dynamisk sted, bliver kulstof aldrig det samme sted i længere perioder. Det flytter sig hele tiden. Der findes rigtig mange forskellige kæder i det her kredsløb, og dem vil jeg komme med nogle eksempler på. Først vil jeg fortælle om kulstofskredsløb i forhold til fødekæden. Kulstofskredsløb starter først i atmosfæren i form af CO2 og solenergi. CO2 og solenergien sendes så ned på jorden. I det her eksempel optages kuldioxiden og solenergien i et træ. Her der optager træet næring fra rødderne og fra luften. Og i mit tilfælde der vælger jeg at sige, at der vokser en frugt ud på det her træ. Den her frugt falder så enten på jorden og bliver nedbrudt, eller bliver plukket og spist. Ved nedbrydning sker det således, at frugten trænger ned i jorden, og her ligger den sammenpresset i mange millioner år og ender ud i at blive fossilt brændstof. Det kan enten være i form af olie eller kul eller et helt tredje fossilt brændstof. Hvis det derimod er mennesker, der når frugten først, inden den falder på jorden, så spiser mennesket den her frugt, fordøjer det, og ved fordøjelsen ender vi også ud i noget udånding, og i den her udånding, der udånder vi jo CO2'en, og på den måde, så bliver CO2'en frigivet til atmosfæren. Og når CO2'en er frigivet, så er kulstof tilbage i atmosfæren, og kan derved fortsætte den cirkulation. Hvis vi tager et tredje eksempel, hvis vi siger, at der er et dyr, der spiser den her frugt først, så ligesom at mennesket fordøjer dyret frugten, og her udånder den igen, og kulstof respireres tilbage i atmosfæren. Hvis vi så tager det steppet videre, så spiser mennesket det her dyr, og igen fordøjer det og udånder. På den måde, så frigives CO2'en igen, og kulstof er igen tilbage i atmosfæren. Så hopper vi videre til det næste eksempel, som er fossile brændstoffer, som jeg var lidt inde på før. Og ligesom før starter kredsløbet i atmosfæren sammen med solenergien. Kuldioxiden og solenergien optages i træet, samt næring fra træets rødder. Herved vokser træet. Nu er der gået nogle år, og træet har vokset sig rigtig højt. Nu mener man så, at træet skal afbrændes. Ved den her afbrænding frigives kulstof i form af CO2 til atmosfæren. Så er vi tilbage, hvor vi startede. Sådan her starter og slutter alle kæderne i kulstofskredsløb. Nu har jeg vist jer 2 meget enkle eksempler på, hvordan kulstofskredsløb kan fungere. Der findes også mange andre kredsløb, nogle mere komplicerede end andre, men kulstofskredsløb er i hvert fald ikke så kompliceret, som det lyder. Jeg vil også lige meget kort fortælle om drivhuseffekten, fordi jeg synes, det er en væsentlig ting at tage fat på i emnet kulstofskredsløb. Som jeg startede med at sige, er kulstof sammensat med oxygen i atmosfæren, som så omdannes til CO2. Drivhuseffekten indeholder mange forskellige drivhusgasser ud over CO2, f.eks. metan, som frigives, når vi prutter. Indholdet af drivhusgasserne øges konstant, og hvis vi ikke snart får styr på det udslip, vi har på jorden, kan det få katastrofale følger. Vandstanden vil stige, og lande såsom Danmark, der ligger lavt, vil blive oversvømmet, fordi polerne smelter, fordi temperaturen overalt på jorden vil stige. Ørkenerne vil blive endnu tørrere, og i mange dele af verden vil det simpelthen blive så varmt og ulideligt at bo.
Siden industrialiseringen i 1800-tallet er CO2-indholdet i atmosfæren faktisk steget med hele 35%. For nogle lyder det måske ikke så meget, men hvis vi tænker over det, så frigiver vi CO2 til atmosfæren hele tiden, både på grund af menneskemængden på jorden vokser, og derved så udleder vi jo meget mere CO2, fordi at lige pludselig så er der mange flere mennesker, der skal køre rundt i biler, og mange flere tog, der skal køre osv. Så vi skal hele tiden tænke på, at jo flere mennesker vi bliver, jo mere CO2 udleder vi. Jeg synes til gengæld, at det er super godt, at man er begyndt at tage fat i det her, ved for eksempel at køre i elbiler og tænke mere på, at man ikke skal bruge så mange af de her afbrændingsstoffer og dårlige ting i naturen, så vi fokuserer mere på at genbruge tingene så mange gange som overhovedet muligt, inden at vi brænder det af og udleder alt det her CO2. Ligesom kulstofskredsløb er vi tilbage, hvor vi startede. Jeg har lagt en video sammen med mine spørgsmål. Den kan I se, hvis I gerne vil høre en lille smule mere om det. Den har jeg i hvert fald fået rigtig meget af min inspiration til den her video til. Den er godt nok på engelsk, men det er en animeret video, så størstedelen af jer vil stadig godt kunne følge med i den, tror jeg. Jeg håber, at I synes, det var okay. Jeg har brugt i hvert fald rigtig lang tid på det her, men tusind tak, fordi I gad at se med.